Nu kommer Call Me med et nyt powerabonnement. Du kan stadig tale i 6 timer, få fri sms og mms, og tale frit til 230.000 Call Me-numre. Men nu får du også 10 GB data resten af året, der giver dig fuld fart på din mobil. Du får det hele til kun 149 kr. Om måneden. Så bliver det vist ikke billigere. Køb det på callme.dk.